alle sammen, og velkommen til den her video. Som I kan se, har jeg fået de to dejlige personer med. Vi har fået Kryds og Natty med, fordi det er som altid blevet onsdag, og det vil sige, at vi skal lave en lille onsdagsopdatering. Den her gang kommer selve opdateringen ikke til at fylde så meget, men mere shopping spree, fordi at der er bazaar i dag som en del af opdateringen. Så endelig kan vi knuppe vores fine hænder sammen og sige, at vi skal købe lidt heste. Fordi ikke nok med, at vi skal købe heste på bazaaren, så har Natty også en hest, hun gerne vil købe fra, der kom fra sidste onsdag opdatering, eller sidste onsdag igen? Var det sidste? Det var sidste, ja. Okay, så fra sidste onsdag opdatering, der kom der de her 3 nye codes, og det er noget, Natty ikke at købe. Hun skulle lige tænke, om hun egentlig gad at have den, hun skal ud og købe i dag. Så det skal vi også se. Og så er der selvfølgelig kommet noget nyt, mega fedt tøj i global shoppen, som vi også skal kigge på. Men lad os lige så stille hoppe ned til bazaaren og se, hvilke heste der er på tilbud den her uge. Men hvor fanden er bazaaren henne? Den er oppe. Ligesom til Rytterfestivalen, der var den til højre i stedet for. Der lå jeg en forkert vej, fedt. Jeg har faktisk ikke engang været oppe og kigge, det er bare mit gæt. Det er jeg heller ikke. Ja. Okay, den er her til højre, ja. Jeg tænkte godt, at det var her. Super, velkommen til... Jeg kan næsten bedst lide, når bazaaren er herhenne, faktisk. Ja, det kan jeg komme ud af det her tog, så jeg kan se hesten, altså. Tak. Sådan der, okay. Nej. Jeg bliver bare ved med at få tog, okay. Ja, det gør jeg også. Desværre. Så de racer, som er på tilbud i den her uge, det er Cellefrancéen, og så er det, hvad er det, man kalder de her ponyer? Welsh ponyen og Mawawi-hesten. Og det er jo 2 racer, synes jeg i hvert fald, der er mega nice. Og så er der en pony, som vi alle ved, I don't like ponies, men den er her også, hvis I derude er interesseret i den. Men lad os prøve at starte på at se på Cellefrancéen, fordi jeg tror, jeg har rigtig mange. Okay, ja. Same. Jeg købte næsten dem alle sammen sidste gang. Jeg kan se, der er kun 2 mere, jeg skal have. Jeg ejer dem alle sammen. Oh my god. Jeg har kun 2 i alt, så det er lige meget. Jeg troede virkelig, at der var en, jeg ikke havde. Jeg troede faktisk ikke, jeg havde den her. Eller den her. Men det har jeg åbenbart. Der skal jeg hjem og finde i min stald, kan jeg mærke. Det var da en billig shopping spree for mit vedkommende, hvad angår Cellefrancéerne. Jeg springer lige ponyen over og kigger på Mawawien, for dem ved jeg også, jeg mangler alle undtagen en. Så der er de her codes. Det her er en af mine yndlings. Mega nuttet. Også den her er også mega nuttet. Kære. Love it. Den eneste, jeg ikke har, den her. Den er 570 starcoins hver. Men er den retofrittet? Det kan jeg ikke huske. Er Mawawien retofrittet? Næsten. Den er næsten, men den kan ikke have det hele. Kan den have de nye underlag på? Ikke de helt nye, men du ved, de der spring. Ikke middelalderunderlagene, men western kan den, mener jeg, og dressur og spring og sådan noget. Okay. Og hvis der selv bare vil fokusere på at retofritte deres gamle heste... Især når du udgiver så meget nye items. Jeg kunne godt overveje at købe den her, fordi at jeg har ikke reddet på en Mawawi in a hot second. Og Mawawis er en af mine yndlings. Jeg har bare ikke købt den her kort, fordi den ligner en blanding af den her og den her. Som jeg allerede har. Og ja. Jeg tror, jeg køber den. Den koster ikke så meget. Jeg har haft kigget på den lang tid, men har ikke ville købe den til den fulde pris. Så jeg tænker, at jeg køber den 100%. Ja. Hvad fint står du og overvejer, Kryds? Den der bag. Er Mawawien? Ja, nej, Mawawi. Jeg var sådan, hvad? Cellefrancé. Okay, ja, jeg tænker, at du ikke købte en Mawawi. Men den der bag Cellefrancé, det er jo den, jeg har baseret på, som skulle være Jack Sparrow, den hest, jeg red på. Det er den eneste hest i Star Stable. Trods at det er en Cellefrancé og ikke en dansk varmeblod, det er den eneste hest, der ligner Jack Sparrow på en fucking brik, altså. Så kommer den der grin der. Jeg kan ikke kalde den her hest for Billy. Billy Jack. Billy Jones. Men det fandt jeg ikke. Ej, den her hest kommer til at hedde Billy. Det er cute, sjovt og silligt. Altså, det lille Billy, vi skal have til vores stald. Cute Mawawi, mega nuttet, sendt til stald. Og så har vi The Unspoken Child, Middle Child. Selvfølgelig er den også i midten, fordi det er et Middle Child, det her. Jeg har ikke særlig mange af dem her. Jeg har den her. Jeg ved, jeg har 3 eller 4. Så jeg har den her. Jeg har ikke den. Jeg har den her. Har heller ikke den. Har den her.
Jeg er faktisk overrasket over, at jeg ikke har den her, fordi det er en roam. Jeg kommer ikke til at købe den, men it's nice. Hvorfor har jeg den her? Jeg har ikke en roam, som jeg elsker, men jeg har en Cremello af en eller anden grund. Den her er rigtig nice, code color-mæssigt. Det kunne godt være, at jeg overvejede at bruge 400 starcoins på den. Den her er kinda cute. Nej, fordi problemet er, ikke også, at jeg kan ikke lide ponyer, fordi de er for små og for spinkle, og det ser ikke godt ud med tag på dem. Altså udstyr på dem. Men deres coats er så pæne. Oh my god. I like this. I'm not gonna lie. It's very nice. Okay, folkens, jeg kan ikke bestemme mig. Jeg føler gerne, at jeg vil have en af de her 3, så skriv noget i kommentarfeltet, om jeg skal have nummer 1, nummer 2 eller nummer 3. Fordi så hører jeg, hvad jeres mening er, og så kan det godt være, at jeg køber den. Jeg skal lige tænke over det, fordi jeg kan ikke lide ponyer, men koden er chef kiss, altså. Men lad os se. Krydsrider du på den, du har købt den? Nej, det gør du ikke. Nej, du har bare sendt den hjem. Jeg kan lige vise folk, hvad du har købt. Kryds har købt denne her. Det er i hvert fald den eneste B, der er, så jeg tænker, det er den, du har købt. Ja. Så har jeg købt den grå med det hvide hoved. Ikke Halloween-varianten, men den første. Ja, det er den, jeg har kaldt for Askepot. Den er så cute også. Så det er de 2, Kryds har købt, og nu skal vi ned og finde den hest, Natty skal have. Ja. Ja, og der skal vi til Wildwoods. Det skal vi nemlig. Nej, der står den jo. Ej, den er for sød, altså. Kommer bare som trip-trap-træsko. Og det er selvfølgelig den her Natty skal have, fordi den er så adorable. Jeg kunne godt overveje at give den den sidste man, der er. Den sidste man, vel lige. Den er sådan lidt fjollet. Ej, nej, det gør du simpelthen ikke. Jeg bliver lige nødt til at se det på den her måde. Den er så sød, Natty, jeg synes, du skal gøre det, altså. Ja, jeg gør det også. Den er fucking sød, ja. Det var sådan en kæmpe løve, altså. Altså den sidste, allersidste, der er. Den der med det der Spikey. Spikey? Nå, og den er cute. Ja, ikke? Jo. Det er ikke løvemanen, det er den anden. Den er lidt cute til den. Ja. Det ligner, når den har den man-stil, så ligner det faktisk, at det er en utrolig ung hest lige pludselig. Ja. Ja, virkelig, det ligner vitterligt en babyhest. Det ligner, at den måske max er sådan 1,5 til 2 år, altså. Kan jeg ikke kalde den baby? Ej, my Shayla. Jo, jeg kan. Jeg kalder den baby. Ej, hvorfor? Jeg overvejer at gøre det nu selv. Oh my god. Low-key overvejer at gøre det for den der. Den ser freaking nuttet ud. Og så skal det være en gelding, altså en valak. Baby. Ja, det gør vi. Hvorfor kan de andre vildheste ikke have den man-stil? Det er også jeg undrer mig om, fordi jeg tjekkede den sidste her. Det var der. Det er en ny main-stil, der kun er til den. What? Nice, man. Ja, så skal jeg 100% have den, fordi det ser fucking godt ud. Ja. Nå, jamen, så er der jo købt heste, og jeg kan høre, Markus, vi muligvis skal til frisøren lige om det. Ja, det kan det være. Men så kan vi lige kigge på det globale, altså globalbutikken, fordi look at this, it's so cute, oh my god. Der var sådan nogle regnstøvler, regnjakke, min yndlingshat er kommet herind, oh my god. Og prøv at se, det blender perfekt ind med det gule underlag, jeg har. Oh my god, it's so cute. Ja, guys, jeg er solgt. Jeg skal have begge outfits. For real. Der er sådan nothing, der vil stoppe mig. Jeg skal bare lige have, Jorvik shillings. Fordi det her, det er ikke en limited ting, så jeg kan sagtens købe det i et stille tempo, for jeg kan nå at tjene min Jorvik shilling op, så jeg ikke skal bruge mine starcoins. Men bare så I ved det derude, jeg kommer til at købe alt af det her, fordi det ser så godt ud. Og der er selvfølgelig også udstyr til hesten med det her. Oh my god. Se det her sådan regnoverslag til sadlerne. Det ser så godt ud. Altså. Oh my god. Ja. Der er ikke kun én sadel. Der er 2. Nej, der er 2. Ja, den er bare grøn. Den ene er grøn, og den anden er blå. Det er nogle sjove farver taget til rød og gul. Men I don't care, fordi jeg kommer til at bruge det anderledes. Jeg kommer til at lave outfits ud af det her stadig. Jeg kunne forestille mig, at der kommer nogle nice-ass outfits ud af det her.
Men så har vi kigget på shoppingdelen. Så nu skal vi bare se, hvad der sker inde ved Galabert Thompsons borg. Fordi at der er kommet de sidste sider. Vi kan endelig få vores kæledyr for den her kæde, så det glæder jeg mig til. Og så er der også en quest med, at der er nogle spøgelser, der forsvinder. Så det bliver super spændende at se. Det er en quest for sidste år, så vi ved alle sammen, hvordan den er. Men det er stadig sjovt, når er der nye ting ind, selvfølgelig. Så har man lidt mere at lave. Men lad os komme hen til Halloween-verdenen. Okay, så vi er kommet hen til kedlen. Så hvis vi kigger i vores lille troldmandsbog, så kan man se, at vi nu kan få... Jeg har stadig ikke fået lavet mit sadelunderlag. Jeg har fundet siden, guys. Jeg har fået siden. Men jeg har ikke fået lavet sadelunderlaget endnu. Det skal jeg lige huske at gøre. Men ellers så har vi en taske og en kat. Så den første side siger... Søg en gnavpot med et skatkammer af græskar. Fald på plads, så finder du dit svar. Sågar. Mærkeligt ord til sidst. Sågar. Men det er selvfølgelig nede hos Jasper. Nede på hans græskargård et eller andet sted. Så det skal vi finde. Og så side nummer 2. Der med katten. Det er ikke let, når man mister hovedet. Måske bør man stoppe op, før man går noget for våget. Og det er selvfølgelig igen en side, der er i et løb. Det er den hovedløse rytters løb. Du kan finde den her side. Den er lige i starten. Det er meget, meget nemt. Da jeg tog mit løb i dag bare for at tage mine dailies, der så jeg siden 2 gange. Så altså, de er meget nemmere at finde, de her sider. Skal vi starte med løbet, tænker I? Ja. Tænker jeg næsten nemmest, når vi allerede er herinde. Så det er det her, det hovedløse rytters løb. Hvor man bliver til Galabert Thompson. Jeg tror, de spawner sådan lidt forskellige steder på mappet, fordi at første gang jeg løb det her, der spawnede den med det samme, og så spawnede den senere hen i løbet, fordi jeg ikke tog den. Og nu spawnede den ikke der, hvor den spawnede for mig første gang. Så jeg tror, den spawner forskellige steder i det her løb. Så hvis du ikke har fundet den det samme sted som jeg, se, nu er den lige her. Aha, super. Så har vi opnået den første side af de 2 nye, der er i dag. Så skal vi bare færdiggøre det her løb. Wow! Jamen, sådan kan man også færdiggøre et løb, I guess, altså. Jeg røg ud af verden med det der vindpust. Nå, Lækkert. Ja, men altså, jeg behøver ikke at færdiggøre løbet. Jeg er færdig med det. Så jeg venter bare på jer, I guess. Okay, jamen skal vi så ikke bare tage til Græskers Jaspergård? Okay, wow. Jaspers Græskergård, og vi kan jo gå igennem portalen herhenne, for at komme lettere hen til ham. Helt ærligt, den der græsker. Ja, jeg var igennem verdenen, guys! Okay, så hvor skal vi dog lede? Det er et godt spørgsmål, hvor filen er den side henne? Jeg tror, den er inde i huset. Det var sgu da smart tænkt. Ja, ikke? Det er den var sidst, så... Eller den der stjerne var. Nej, der er ingenting herinde. Nå, så ved jeg ikke, hvad det er. Heller ikke mig. Jeres geniale idé var åbenbart ikke så genial, altså. Nej, det var Stop, altså. Den er heroppe, guys. Den er heroppe. Du kan ikke sige herop. Nå, okay. Ja. Okay. Jeg har åbenbart stjernen heroppe, så det er jo meget lækkert. Jeg er så god, jeg siger det bare. Ja, Natty genial, altså 100 IQ. Nej, helt ærligt, right, det der. Right. Jeg kan godt se den der 100 IQ, Natty, den... Jamen, den hest her, ikke? Jeg går, jeg skal gifte nu lige om lidt. Altså. Så lad os se, hvad det koster at lave vores nye ting. Lad os se. Taske. Så for en taske koster det 3 elixir, og det samme for en kat. Captivation. Jeg tror faktisk, jeg har en saddleback. For en saddleback. Oh my god. Are we being for real? Okay, rød. Jeg har dem alle sammen, mand. Ej, yes. jeg hader dig. Rød, lysrød og brun. Nej, jeg skal ikke snakke med deres kat der ghost goo. Gider du godt din...
Grys bliver bare harassed af den der spøgelse. Jeg bliver rage-baited af de her spøgelser, altså. Sådan er det, når man laver det på forhånd. Ja. Okay, lad os se. Så har jeg fået nok til at kunne få min sadeltaske, så lad os lave lidt magi, og så har jeg den lige om et øjeblik. Du kastede besværgelsen for at fremkalde skovheksens sadeltaske. Smukt. Genialt. Så skal vi bare have i gang med alt muligt andet. Jeg har ikke regnet på forhånd. Jeg vil have noget at lave i dag. Jeg kan lige bare kigge på, når jeg har lavet tingene. Wow! Oh my god. Okay, jamen nu har jeg også katten. Oh my god, so exciting. Ej, jeg skal lige se på den close. Okay, skjul mig, og lad os kigge på den her kat. It's so pretty! Den har sådan ombre, lilla blå øjne, og dens lille mini-hat er så nuttet. Jeg skal lige ind og ud, så jeg kan få noget ghost goo. Hvor er den sød! Oh my god. Det ligner vitterligt. Den her ser så cute ud. Stop. It's so adorable. Det er 100% hele 4 ugers ventetid værd. Oh my god, it's so adorable. It's so cute. Der står derhen og tager billeder, så det er Emma, der kigger på den der kat. Det er bare mig, der kigger på katte, altså. Okay, jamen, så kan jeg lige hurtigt, hurtigt. Lad os se, hvad er det, jeg mangler til den her sadelunderlag? Travlet og velduftende. Okay, I got everything. Så nu har jeg også sadelunderlaget. Det vil sige, det har lykkedes mig at få hver eneste ting i det her kæde. Det har været nemt nok, I guess. Altså, det har det. Jeg har bare glemt alt om det der sadelunderlag, fordi at jeg loggede af i Rage Quit, fordi jeg ikke kunne finde siden sidst. Men det lykkedes at finde siden, og det lykkedes at færdiggøre outfittet. Så det sidste, vi skal, det er jo kigge på ham herhen ved det der kæmpe store slot/fængsel. Fordi at han har åbenbart været en mega dårlig vagt, og spøgelser er sluppet fri. Ja, og det går ikke. Vi skal ikke efterlade spøgelser i Jorvik. Not going to happen. Vi skal jo være klar til jul snart, altså. Så det går ikke, at der er spøgelser. Hell yeah! Min favorite holiday in Star Stable. Oprigtigt, oh my god. Har du set et spøgelse, der strejfer omkring Furgrove? Og fordi den her aktivitet har været her i 3 eller 4 år, så ved jeg lige præcis, hvor spøgelset er. Fordi at spøgelserne skifter heller ikke lokation overhovedet, så det er meget nemt at finde dem. Så vi skal til Furgrove. Vi skal op til Rødbåndsløbet, faktisk. Nej, oh my god. Ja, hvorfor lever jeg efter dig, Hvor er vi på vej hen, altså? Ja, jeg lever altså ikke efter Emma ham for nu af, altså. Det er noget af en omvej. Ej, hvorfor gik jeg herind? Guys! Ej, og man kan ikke engang bare trykke, du ved, sådan ud af løbet, eller sådan noget. Oh my god. Jeg begynder at græde. Oh my god. Og jeg skulle være sådan, nu skal jeg vise jer, hvor det er henne. Jeg tager bare til Furgrove. Oh my god. Jamen, vi ses i Furgrove, altså. Så er jeg her, guys. Hej, kom, I skal med. Vi skal op til Rødbåndsløbet. Lad os lige prøve igen. Ja, vi skal lige til højre, ikke? Vi skal lige på talen, ikke? Ja, så tager I mobber, altså. Spørgsmålet, vi skal ned og finde ham her. Han er lige her. Ja, han er lige her. Oh my god. Vi skal bare på bjerget, men... Nej, jamen, det er fordi, vi skal hente ham, og så før han vil hjem, vil han op på toppen af bjerget og se toppen af bjerget. Altså, det er sådan... You gonna do the hustle, ikke? Altså... Det er for meget for langt, altså. Nu er jeg lige gjort så meget for ingen verdens nytte. Du får helt 10 Jorvik-shillings ud af det, jo. Wow. Jeg er altså ikke efter den her quest, mand. Men er det så meget, man får, venlig? Er det så meget? Ej, vi får hele 50 Jorvik-shillings, altså. Det er, så er jeg rigtig... Ja, altså, vi bliver jo millionærer på den her mission alene, altså. Jeg synes, han er lidt utæt. Er han utæt? Ja. Han opløses lidt i vinden.
Oh, Der har vi rådbåndsløbet. Nej, jeg er heller ikke efter kryds fra nu af, altså. Hvad fuck laver I? Nu er min egen... Jeg ved det ikke, du skal ikke spørge mig. Hvad laver I? Nej, okay. Nu løber jeg ikke efter kryds, og så løber jeg fandme efter den forkerte vej også. Altså, jeg løber ikke efter Og så giver du også skylden. Det er mere din egen skyld, tror jeg, Natty. Altså. Ja, som I kan høre, jeg er den eneste, der nåede frem, altså. Mit spøgelse har nyt udsigten. Men det er godt, lad os komme videre. Jeg have min kiks, mand. Jeg gider ikke til at ride ham hjem igen. Hvad er det, jeg vend tilbage til Gellermanns borg. Okay. Jeg skal lige have min kiks, jo. Hvor skal vi hen? Hvor skal jeg så hen? Nu skal jeg hele mig tilbage. Ej, du fucking vild mig. I bare redde mig, mand! Ja, du har travlt med at kiks, altså. Jeg har krummer i ærmet. Hun giver også når hun ikke kunne finde vej, altså. Jeg har krummer i ærmet. Værsgo, registrator. Der er du, både sikker og rask. Jeg begyndte at blive bekymret. Tak, Emma. Altså, var den bekymret for mig eller for spøgelset? Ja, tak. Guys, var den bekymret for mig eller spøgelset? Helt klart mig. Helt klart ikke Natty. I efterlod jeg mig derhenne, ikke? Helt klart ikke Natty, altså. Nu gik min kik i stykker. Nu gider jeg ikke mere. Det var Nattys final fucking straw. At hendes kik gik i stykker. Oh my god. Det gjorde det. I love you. I love you. Natty, du er nødt til at svare mig på, hvad er det for noget kiks, du spiser? Det er de der Prince kiks. Jeg gik ikke bare i stykker. Jeg spiser så mange Prince kiks, da jeg var barn. Altså, det levede jeg på, altså. Når min mor tog mig ned, og vi skulle have fredagsslik, så var jeg sådan, mor, jeg vil bare gerne have Prince kiks. Oh my god. Det eneste problem, det er, når du taber den på gulvet og vader i det bagefter. Jamen, det var så det for den her video. Vi har filmet in a hot minute, og jeg håber virkelig, at der kommer til at være mange sjove indslag til den her video, fordi det har virkelig været sjovt for mit vedkommende i hvert fald. Jeg har hygget mig, jeg elsker at bruge tid. Oh my god. Jeg har i hvert fald hygget mig. Om så Natty har eller ej. Det er tvunget. Jeg betaler hende for at være med i mine videoer. Kan I høre? Hun dør til kiks lige nu, altså jeg ved ikke, hvad der foregår. Ej, men det har været super, super hyggeligt, og jeg håber virkelig, I derude også har hygget jer super, super meget. Natty. Jeg skal bare hoste! Nej, men jeg håber, I derude har hygget jer. Jeg håber, at hvis I kunne lide videoen, at I vil give den et like, eventuelt et subscribe, hvis I ikke har subscribet til kanalen endnu. Hun lever det der, inden jeg siger det bare. Ja, jeg gør så faktisk. Se, hvor frustrerende det er. Nej, men tak fordi I så den her video. Vi ses i den næste. Hej hej!